Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Ja, jeg vil egentlig bare vise jer, hvad jeg laver sådan en dag i corona-lockdown-ish højskole. Ikke må være på min højskole på grund af corona-lockdown-agtige video. Ja, så skal jeg prøve mine tegneskills, og det gik ikke særlig godt, så ja. Så nu vil jeg bare synge noget karaoke, og så vente. Så lige nu der sidder jeg bare og snakker med nogen fra skolen, eller højskole. Så ligger jeg på gulvet, fordi der ikke rigtig er stikkontakter på værelse. Fun fact. Jeg fik ikke blottet så meget i går, men nu vil jeg lave kanelsnack. Jeg satte den også hed ud over skålen lige før, så derfor har jeg lige fået den ned. Og så viser jeg det. Men ja, den er blodblå. Og så skal jeg tage alt og rulle ud. Ja, så jeg har egentlig bare sat hårdt. Det er faktisk ikke særlig køn, men ja, det må man jo leve med. Og så vil jeg gå over til mormor, som bor sådan. Vi bor her, og så bor hun på den anden side af gaden. Og så filme min kanelsnegle, fordi jeg fik hende til at holde øje med dem. Så jeg kunne lave TikTok-videoer. Hvilket ikke gik ret godt. Og der endte med at være glimmer ud over hele badeværelset. Ikke fordi jeg lavede en TikTok med glimmer, men fordi jeg har brugt hårprodukter. Så jeg går lige over vejen nu. Det her er, at jeg møder en, jeg kender, og jeg synes, det er super akavet. Så mormor, hun sidder og ser tysk til. Og jeg lavede det der. Sådan har jeg det. Det ser ikke sådan særlig god ud, men det er sådan en nummer i aften. Men så vil jeg prøve, så nu vil jeg bare prøve en. Ja, og nu der sidder jeg og tager mig sammen til at putte spørgsmål på badeværelset, for det har jeg lavet min mor også, så det var ikke klar på det tidspunkt, hvor jeg havde noget på munden, så tager jeg det. Jeg gjorde det pisse, jeg har ikke corona. Jeg er blevet testet i går, lyntest, og du ved, op i næsen. Så det var bare fedt eller noget. Så nu sidder jeg og ser film. Ja. Jeg sidder og ser Luca, og nu ser jeg Mia Friis, tror jeg, der er hun er. Fuck, det ser dårligt ud med kamera. Ja. Klokken er på mange, så jeg tænker bare, at jeg vil afslutte denne her video, og er psykotræt. Så vi ses med i min næste video.